Gå sammen med mennesker. Tag på vandring med dem og vis dem deres del i Guds store historie. Det var sådan, Jesus gjorde disciple. Og at gøre disciple er noget, Jesus ønsker, alle hans tilhængere skal. I Matthæus 28 siger Jesus, gå ud i hele verden og gør alle folkeslag til mine disciple. Udfordringen er, at de fleste af os ikke ved, hvor vi skal starte. Hvordan kan vi gøre disciple? Er vi overhovedet kvalificerede? Det er her Safar kommer ind i billedet. Safar er en disciplerejse, der fører dig gennem 30 enkle, men livsændrende bibelske trin over 100 dage. Med udgangspunkt i mennesker med årtiers erfaring, giver Safar os en klar vej, vi alle kan følge, når vi hjælper med at disciple nye troende, en til en. På denne rejse er du ikke en præst eller en lærer, men en hamsafar, en medvandrer, en ven. En efterfølger af Jesus, der hjælper en anden med at lære at vandre med Kristus. Og målet er, at din ven så vil fortsætte med at gøre andre disciple. Vi er alle blevet kaldet af Jesus til at gøre disciple. Vi beder til, at du vil blive en trofast hamsafar for andre.